Det er dejligt, at der ikke er så mange børn i dag, hva'? Ja, der har vi også lidt tid til at drikke lidt kaffe, ikke? Jo. Ja, på den måde, så er det jo, så er det jo meget dejligt, at vores leder er langtidssygemeldt, ikke? Mm. Det er altså også en virkelig dejlig kaffe, du har lavet. Ja, tak. Det er gevalia. Der er lidt mere bitterhed i den end karat. Ja. Ja, det kunne også være lækkert med en ny kaffemaskine. Men det er jo sparetider, ikke? Så det bliver nok ikke lige nu, nej. Nej, vi må alle holde for. Ja. Nø, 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 nø. Ej, se, hvor er han sød. Nu sidder han og leger med sit lille tog. Ja. Det er ikke noget tog. Det er en lille model af en Ferrari F50 i størrelseforholdet 1-24. Men du vil alligevel ikke kunne kende forskel på F50 og F40, om så kardangaksen var synlig. Min lejlighed, den er lige blevet nymalet. Nå, ja. Så jeg sov hos min mor i går. Nej, ja. Det lyder da ellers hyggeligt, hva'? Ja. Nej. Undskyld, jeg vil faktisk gerne bede om en lille røde skovl, tak. Ja, den kan du ikke få lige nu. Hvorfor ikke? Ja, fordi jeg er voksen, og jeg siger det. Ja, skovlene er låst ind i skuret efter kl. 12. Sådan er reglerne, og sådan har det altid været. Sød lille dreng, hva'? Jeg skal lave pølser. Ja. Så må du tisse i din lille blæ, ikke? Jeg sagde pølser. Ja. Og jeg sagde, så må du tisse i din lille blæ. Det bryder jeg mig virkelig ikke om. Du stopper fremskridtet. Min renlighed har ikke udviklet sig svarende til min alder de seneste 3 måneder. Det her kommer til at få alvorlige konsekvenser i form af psykosociale belastninger og kraftig moderbinding. Undskyld, sagde du noget, lille ven? Det er den forbandede gruppementalitet. Man skulle tro, at I var vokset op i Sovjetunionen. Det er nogle dejlige kaffe. Ja, jeg er vild med den, altså. Hov, hvad er det? Jamen, det er fordi, at rugbrød er kedeligt, så kan man... Er det chokolade, du har der? Du ved godt, pålægschokolade er slik. Og slik, det skal man dele. Nej! Det er min chokolademad. Nej, det er vores allesammens chokolademad. Måske Niels Bohr kunne overtale dig. Og så kunne vi måske være lidt fleksible omkring det med skovlene. Nej, hvor er det bare en flot tegning, du har lavet der, hva' lille ven? Er det en tiger? Er det til os? Var det bare sødt af dig? Ej, ja. Altså, jeg synes nu, altså, det er meget rart, at vores leder er langtidssygemeldt. Mm. Så kan vi to også stå her og drikke lidt kaffe. Ja. Ja. Hvad var det egentlig, der skete med Helle? Jo, ja, det var efter Helle blev leder. Ja, så fik hun et brud i ryggen. Ja. Ja. Jeg tror, at hun løftede på nogle tunge sager i en dårlig stilling. Det var vist et løftebrud. Nå, for søren. Ja. Jamen, hvornår kan vi regne med, at hun er tilbage? Jamen, det ved jeg ikke. Men lægen sagde, hun skulle have radikal behandling. Ja, hun har ikke kunne foretage sig noget fornuftigt de sidste halve år. Ja. Dårligt valg. Alle ved da, at løftebrud skal behandles konservativt. Undskyld, sagde du noget, lille mand? Ja, ved du hvad? Hva? Jeg har faktisk tænkt over det, og jeg synes, du er en kæmpe stor brud. Hov, hov, hov. Det der... Det sagde du bare ikke, det der. Nej, det kan vi da godt sige, jeg ikke gjorde. Det er jo sådan, du takler livet, ikke? Fortrængning. Du har godt nok dominerende over jeg. Men det kan du ikke gøre for. Du er blevet kastreret af rødstrømper og rundkredspædagogik. Jamen, så er det godt. Du skal ikke komme her og spille smart. Jeg har set din tissemand, og den er lille. Jeg har aldeles ikke nogen lille penis. Den følger fuldstændig sit forventede vækstmønster. Den har et glimrende potentiale. Ja, så er det nok. Ud og leg med Joachim. Ha. Nej, det er under mit niveau. Joachim står stadig bundet til det træ, jeg er overbevist om, at man skulle binde sig til i formiddags. Ja, bare lille ven. Så kan du spørge Henrik, om han ikke vil lege i stedet for. Okay. Henrik vil altid kun lege rockere. Simon. Og stjæle af andre menneskers penge. Simon Emil Amsbøl, så stopper du.